Inden for landboturisme er der mange udviklingsmuligheder. I denne film møder vi ferieværter, der har udvidet deres forretning ved at videreudvikle deres koncept. Alice og Gunnar Jessen på Lille Grønborg nær Odense afviklede deres kvægbesætning og startede ud med 8 værelser og en stor samlingsstue. Og det har udviklet sig i flere retninger. Fra at jeg havde en tanke om, at jeg kunne godt gå og hygge mig med et par værelser, og så pytte med, om det sådan gav det helt store, så er det faktisk udviklet sig til, at det er blevet en forretning, som jeg kan leve af. Og så bliver det pludselig sjovt, og så får man blod på tanden og tænker, hvad kan egentlig lade sig gøre, og hvor meget kan lade sig gøre. Og der er faktisk rigtig meget, der kan lade sig gøre, for der er jo rigtig mange muligheder. I starten tænkte jeg bare, at det var et overnatningsværelse til en turist. Men det er jo så udviklet sig til, at der er nogen, der kan holde et lille kursus, et lille møde. Der er nogen, der kan have et familietræf i weekenderne, fordi der er et dejligt stort samlingsrum, hvor de kan spise sammen. Og der er ikke forholdsmæssigt mere arbejde ved at have flere gæster. Det er egentlig ligegyldigt, fordi det kører i en bestemt rutine. Og det er Gunnar enig i. Der er selvfølgelig mere at være gjort rent, men haven skal ordnes på samme måde. Den bliver ikke større af, at der er flere værelser. Det er også sådan, at det underholdt min revisor mig med, at der var ikke nogen forskel på kreaturer og turister. Det kunne han gøre i samme omgang og i samme skatteregnskab. Og nogle gange så er konceptudvikling også noget, der sker helt tilfældigt. Det, som dukkede op som en niche, vi slet ikke havde tænkt på, det var familieweekender. Og den dukkede egentlig op, fordi vi havde en gruppe, der havde været i Kina adopteret børn. Og lige pludselig var vi kendt i hele Danmark som et godt børnested for folk, der adopterer børn. Og vi har haft familier, der har været med deres små børn fra de her små lyserøde sløjfer på, til de begyndte at være i pubertet. Det vil sige, at de har faktisk været her i 10 år, hver år, en gang om året. Men så begyndte der jo også nogen at sige, om man ikke kunne være her og holde noget teambuilding eller sådan nogle ting. Og det kunne de jo godt, og så kunne de gå op og snitte nogle pinde, eller skyde med bue og pil, eller hvad der nu har været. Der har været mange sjove ting. Men så begyndte de jo pludselig at spørge, hvad med så med mad? Og så begynder man at lave lidt mad, og så synes man, det er måske også lidt sjovt. Og så derfor lavede vi for en 3-4 år siden lavede vi et professionelt køkken, et industrikøkken, så hvor vi kunne lave mad. Og så har vi nu begyndt at have en enkelt gourmet-aften. Det er jo lidt udfordring at skulle også lave mad på det niveau, men det skærper jo sanserne. Derudover så har vi rigtig mange juletræer. Og jeg tænkte, at jeg var en af de få i Danmark, der havde en restaurant lige ved siden af juletræerne. Så vi startede op for 3 år siden med at lave fælles juletræ og brunch. Hos Niels Henrik Nielsen på Lykkebjerg på Vestsjælland er ferielejlighederne udvidet med besøg af blandt andet daginstitutioner. Så vi har forsøgt at gøre nogle tiltag, både hvor vi har dagsbesøg af børnehaver og institutioner, og det være sig både vokseninstitutioner, men også ungdomsinstitutioner. Og det er et stort hit. Og i store festlokaler på gården afholdes der musikarrangementer. Så har vi set, hvordan kan vi gøre os kendt her i nærområdet. Det er så ved at lave nogle af de her, vi kalder mad- og musikarrangementer. Men koncerterne har så også bevirket, at nogle af vores lokale borgere har spurgt ind til muligheden for, om ikke også de kunne holde en fest her. Og det er vi jo ikke uvildige til at sige, selvfølgelig kan I det. I forbindelse med opstart af ferielejlighederne blev malkekvægsproduktionen afviklet, og det gav yderligere muligheder. Og så fik vi jo både en kostal og en kalvestal og alt muligt i overskud. Og både kostallen er ridhus i dag, og kalvestallen, der har vi så hesteboks. Og seneste skud på stammen er et stort bålhus. Med den nye tilbygning her, der vil vi så forsøge til foråret at udvide brugen af det til også og sådan være et tilbud til de lokale skoleklasser om at komme ud med og få noget NT-undervisning herude. Og Niels Henrik Nielsen har efterhånden gjort sig mange erfaringer, som gør, at han kan give dette gode råd videre. For os har det jo været fra start af, tænk stort, ikke? Men start i det små. For ferievært Asta Jensen i Østjylland var det fascinationen af hjemmelavet is, der fik hende til at videreudvikle forretningen. Det er 5 år siden, her til 1. maj 2014, og det har egentlig været en rimelig god start, vi har haft.
Asta Jensen tilbyder også bondegårdscamping og shelterophold, og isproduktionen har vist sig at være en god kombination med feriegæsterne. Altså, der er rigtig mange, der synes, det er super lækkert, at de kan gå ind og få en is sådan i løbet af dagen, når de har været ude i stallen eller været med ude og køre på traktor og sådan noget. Og vi har så den aftale, at hvis de skulle have lyst om aftenen også, så lukker vi gerne op for dem. Og så er der lige en vigtig detalje ved isproduktionen. Og det er jo mælken fra vores egen køer, vi bruger til at producere isen med. Så det giver jo også lidt et plus for bondegårdsgæsterne, når de ligesom kan være med til at malke ud i stallen og få mælken fra, og så gå ind og være med til at lave isen hver efter, og så spise den til sidst. Og Asta Jensen kan kun anbefale, at ferieværter udvider deres forretning, hvis der er mulighed for det. Og jeg tror, det er en super god idé med en gårdbutik sammen med Bondegårdsferie. Altså, det er to nicheproduktioner, som passer rigtig godt sammen. Eksemplerne i denne film viser, at der på mange turistgårde sker en løbende udvikling. For mange nystartede kan det dog være svært at se, hvordan det kan udvikle sig. Alligevel er det en god idé i starten at bruge helikopterperspektivet for at give plads til en senere udvikling. Dermed undgår man at bygge om senere for at få plads til nye aktiviteter. Så tippet må være, drøm stort, start småt. De første film i denne serie hjælper til at starte op i det små.